Hej og velkommen til Tivoli TV. Hvis du abonnerer på denne her kanal, så får du de fedeste og sjoveste videoer. Se bare her. Jeg står foran dagens scene, som er min. Det flød af mig, og den tekst, den passer bare perfekt. Vi skulle ud og gå strøjper af. Vi skal vade Tivoli rundt, og det er lorte vejr. Der var jeg lige ved at dø af kring. Only know you love her when you let it go. Til at holde en kæmpe fest. Ud væk. Hvad er det, det hedder? Se, hedder det. Ud. Nu tager man en meget skarp kniv.